from something. Kan du huske mig op her? Ja, nej, det er okay. Jeg kan ikke komme derovre lige nu. Nej. Ja, det er stadig okay. Nej. Hvad er fanden skin? Ej, det er løgn, mand. Nej. Nej, timing. Ej, seriøst. Midt er okay. Hahaha. Hvad kæft er det? Ja.